Det havde været anderledes, hvis jeg havde valgt at gå på en klinik. Så havde der bare stået, at det var en klinik, og så var det sådan, det var. Men i og med, at jeg gerne ville kende faren og de gener, som jeg skulle bringe videre, så var jeg nødt til at gøre det på den måde her. Og så har jeg jo så også været ude for at møde nogle potentielle donorer, som var mindre heldige. Det var faktisk lidt lettere sindssyg, eller jeg ved ikke, hvad man kan sige. Men i hvert fald ikke helt normalt. Det oplevede jeg som ret skræmmende faktisk. Også i og med, at de kunne jo sagtens gå ind og donere på en sædklinik og få penge for det, og så måske sprede nogle uheldige gener. Men altså, stadigvæk så tænker jeg, at det er bedre at have planlagt det hele og vide, hvad det er, man gør, frem for at det virkelig havde været en tur i byen, og det havde været noget sjusk. Det var det bestemt ikke fra min side af.